Velkommen til DII-ideer, hvor i dag vi skal lave et rigtig flot sjal eller tube. Du kan også kalde det et halsteklæde, hvis det er. Du kan se her, at vi har nogle rigtig flotte huller i det. Det er rigtig, rigtig smart, både til forår, vinter og sommer, fordi det strækkes her. Man kan have det to gange om halsen, så det varmer bedre, og en gang om halsen, så det er lidt mere forårsagtigt, måske lidt sommeragtigt også. Jeg har brugt en 9 mm hæklenål, og det kommer til at tage 2-3 timer, så det er et rigtig smart projekt, hvis ikke du har særlig lang tid. Og som sagt, hvis du er ikke sikker på vejret også. Som du kan se her, er det hurtigt lavet, også fordi de har de her store dejlige huller. Vi har brugt en Grundl Living garnnøgle. Vi har kun brugt én. Og du kan se sjalet på her med dem her. Og det er en nummer 2 farve. Hvis er, du ønsker den nøjagtige farve, som vi har her, og de anbefaler en 8-9 mm hæklenål her. Vi har så valgt at bruge en 9 mm nål, så vi bliver hurtigt færdige, men hvis du kun har en 8 mm nål, så er det nok okay. Hvis du skal bruge noget garn, der er lige med, jamen, så skal du have 100 gram til 110 meter. Og hvad vi har brugt, det er 80% polyakryl og 20% polyamid, og igen en 9 mm hæklenål. Lad os starte igen. Og jeg slår masker op til højden af vores tube, eller vores sjal. Det er 18 luftmasker, alt i alt. Så 18 luftmasker skal det lige maskes op til. Og det giver så din højde på din tube, eller dit sjal her. Det er som et meget simpelt. Og du skal kun efterlade en lille smule i enden her til hæftning. Så slår jeg op, og jeg vælger så nummer 4, det vil sige, at jeg tæller 3 ned her, og så går jeg ind i den fjerde hul. Laver en stangmaske og en stangmaske igen, og vi er klar. Og den her gang bruger jeg så hver anden. Ups, ja, skal lige se det igen. Slår om og går ned. Til hver anden. Her har vi den. Slå om. Sådan. Okay. Vi slår om. Okay. Sådan. Slå om. Så kan du se en lille kravle næste stige her for den første række. Og lige den sidste. Den sidste kan godt være lidt svær. Så har vi det simpelthen. Vores første række er allerede lavet. Og hun skal vise dig, hvordan vi laver anden række og de sidste rækker. Det er det samme system, så vi laver 2 luftmasker, vender den, og så går vi så ind i hullet her, som der er blevet dannet i den første række. Og trækker det til, stangmaske og stangmaske, og en enkelt luftmaske på samme måde som før. Sådan. Så er vi simpelthen klar. Og du kan se her systemet på den anden række, så de 2 rækker, de bliver forskudt. Og så starter vi på tredje række, og det er så samme system, indtil du er færdig. Og det var så den tredje række her, så du kan se, det kommer til at se ud. Godt. Sådan. Nu har I simpelthen systemet, garnnøglen og nålen.
Og her er så resultatet. Jeg har så hæftet den og efterladt lidt garn her til at sætte den sammen til vores tube. Jeg bruger så den samme hæklenål. Du behøver ikke at tage en nål eller andet. Vi bruger simpelthen hæklenålen til at sætte dem sammen. Og det er jo så vigtigt, at vi ikke har skavanker på tuben. Så vi sætter den sammen på den her måde. Og enderne de passer sammen. Hvis nu den ene er lidt større end den anden, kan du bare rykke i det. Det skal nok passe. Sådan. Så går jeg så ind. Her. Og så ind i det større hul. Vi kan så se systemet her. Super. Den. Så blev vi simpelthen færdige. Du trækker den sidste hele vejen igennem. Så vi slutter den her, og jeg sætter så nogle knuder på enden med resten af garnet. Og som sagt, du kan bruge resten af garnet lige til at hæfte det sammen. Men jeg slår lige tre knuder. Tre for held og lykke, så den ikke går op selvfølgelig. Så er vi simpelthen ved at være færdige. Så kan I se, hvordan det ser ud her på vrangen og på rettiden også. Jeg synes i hvert fald, det er et rigtig godt sjal, et rigtig flot sjal også. Og det har mange funktioner. Og som sagt, jeg ser, at det er noget, man kan lave som amatør og begynder. Og det vil kunne tage 2,5-3 timer. Virkelig praktisk. Virkelig flot. Send ind jeres billeder af jeres tube eller jeres sjal der, og i forskellige farver. Det vil være flot at se dem i nogle andre farver, og selvfølgelig abonnere på vores kanal her, DIY-ideer, og giv os thumbs up, så vi kan se, hvad du synes om projektet her. Og igen, hvis I har nogle idéer til nogle fremtidige projekter, så vil vi selvfølgelig bare give dem thumbs up og se, om vi kan lave dem her på DIY-ideer. Vi siger tak, og vi mødes til jeres næste projekt.